Herinde bor Toke Hansen. Hun blev kendt, da hun i TV-avisen viste, hvordan hun svindlede telefonsvindlerne. Ved simpelthen at lade som om, at hun tændte sin computer, men i stedet bare lægge telefonen fra sig, sidde og læse Dagbladet Information, og så ellers trække tiden så meget som overhovedet muligt for at genere svindlerne. Det her, det er den nye version af Information. Med tre nye tillæg, nyt format på vores weekendsektion Moderne Tider, nyt layout. Vi er meget, meget spændte på, hvordan det vil blive taget imod, og nu vil jeg gå ind og spørge Tove, hvad hun egentlig synes om de ændringer, vi har lavet. Hej. Hej, Christian. Tove. Hej. Værsgo at komme ind for. Tak. Ja, den ligner jo i meget høj grad den avis, jeg kender. Ja. Jeg har fået. Ja, bare den. Det er jo noget, der interesserer mig meget. Nu er jeg jo nok over den alder, hvor man falder i svime over tatoveringer. Det er selvfølgelig en smagsag. Og hvad med det nye format på Moderne Tider? Hvad tænker du om det? Jeg synes, det er rart. Det er behageligt at sidde med. Men det er ikke noget, jeg går så meget op i. Men man kan sige, altså i helt gamle dage, hvor man sad sådan her, og når man læste de store aviser. Ja. Det er egentlig behageligere at sidde med, end det andet. Ja, hvorfor? Ja, nu er det måske, fordi jeg ikke har så lange arme. Vi overvejer faktisk at droppe Sudoku'en. Nej, det må I da ikke gøre. Er det rigtigt? Ja. Hvorfor? Jamen, jeg løser den da hver dag. Hvad vil du tænke, hvis vi fjerner den? Hvad vil du så tænke? Ej, det var ikke for mig til at sige abonnementet op, men jeg vil da synes, det var lidt ærgerligt. Og så har jeg heller ikke noget at lave, når de der ind, der ringer til mig. Der sidder jeg jo, når jeg sætter dem til at vente. Så der bruger du Sudoku'en? Ja, det er tit Sudoku'en, jeg netop sidder og så kan jeg jo lige nå, og jeg kan som regel nå at løse enten de to nemme eller den svære, ja. Imens de ligger og venter.